Det var omvendt. Nej, det er sådan her. Nej, den runde skulle ikke ind af. Jo, fordi den er blød ved, den der er jo skarp der. Nej, prøv så at spare Prøv hende. lige, Stine. Er det ikke rigtigt, at den skal være nede i fisken? Fuglen skal være nede i fisken. Men ikke klip nedad, klip sådan lige her. Hvor skal jeg klippe op til? Lige ind til gælden lidt længere. Der. Træls. Ja. Pøn. Jeg filmer hende. Ja, måske er det bare fordi, at hverdagen skal sidde sådan her, Frederik. Fuck, hvor nice. Hvor Jeg nice. har allerede været henne og se det her. Fy for foran. Så skal hverdagen bare sidde sådan her. Og det bliver ikke. Jeg tror, jeg skal dreje den. Jeg får slik på det. Jeg får ikke noget. Nej, jeg tror ikke, jeg får kvalme. Jeg tror bare, jeg kaster op. Op, 100. Jeg bladrer.